Erneman, du er tilbage i EFB, nu som cheftræner for vores U19-hold. Hvordan er det? Jamen, det er dejligt. Altså, det er nogle fine drenge, og de er gode at arbejde sammen med. Jeg har jo snus lidt til det i løbet af året, så jeg kender dem jo. Så det er jo bare at følge op på det. Mads, søndag er der forårspremiere i U19-ligaen hjemme mod Lyngby. Hvordan bliver det at komme ud og spille en point igen? Det bliver rigtig godt. Jeg glæder mig virkelig meget. Det har virkelig været en lang periode, og jeg glæder mig virkelig bare til at komme ud og spille fodbold igen. Det bliver selvfølgelig super lækkert at komme til at spille fodbold igen. Selvom vi har trænet et stykke tid, så er det altid noget helt specielt, når vi kommer i gang med sæsonen igen, og endelig kan komme til at spille nogle kampe om nogle point igen. Altså, det har jo været en lang opstart, også i forhold til alle de restriktioner, der har været med corona. Men jeg synes, drengene har taget det stive arm og arbejdet hårdt derud af, så det, jeg glæder mig, men de glæder sig også rigtig, rigtig meget til at komme i gang og vise sig frem. Hvad forventer du der af kampen efter sådan en lang pause? Venter, at vi giver en max gas, og vi giver alt, hvad vi har. Nu har det været lang tid, at vi ikke kunne spille kamp, så regner vi, at vi bare skulle give en fuld smør. Og så står der 3 vestjyske point på kontoen bagefter. Ja, det skal der nok.